Velkommen til Color TV. Velkommen til Color TV. Ja, i dag, Louise, der er det altså dig, der er på, fordi det er nemlig dig, der i denne uge her har været ude at filme. Så jeg har glædet mig rigtig meget til at høre, hvor er det egentlig, du har været henne? Ja, mig og Christoffer har været nede ved FBU. Det er Forældrelandsforeningen, og de ligger nede på Tollundlandsvej 3B her i Odense. Okay, Forældrelandsforeningen. Der er mange forældre. Er det sådan lige... Det her det er for forældre, der har prøvet at få fjernet et barn, for enten tvangsfjernet eller været nødt til at få fjernet et barn af andre årsager. Ja. Og det er et stort netværk. Det er faktisk en national organisation. Vi var bare nede ved deres lokalafdeling her i Odense. Og det er et netværk for forældre, der har prøvet nogenlunde det samme. Selvfølgelig er alle oplevelserne forskellige, men ja. De nævnte, at et af de ting, som kan være rigtig svært, når man får fjernet et barn, er, at man føler sig meget alene. Ja. Og det er det, at den her forening skal sørge for, at man ikke gør. Ja. De netværker imellem forældre, så de kan få lidt støtte. Og så gør de også sådan, at de kan få en støtteperson med til de møder, der er ved kommunen. For man kan jo godt blive lidt oprørt og lidt vred og ked af det, når man er til den slags møder. Ja. Og så giver de en bisidder, som bare tager med ud og sidder og lytter. Okay. Som så senere kan diskutere, hvad der er sket, som ikke er tilknyttet kommunen, som bare er en frivillig, der har været igennem nogenlunde det samme. Ja. Som kan sidde og tale med. Ja. Jeg synes, det lyder godt, at der er sådan en forening. Jeg kan godt forestille mig, at hvis man var forældre i den situation, at man så ville have behov for noget støtte. Så jamen, altså, skal vi ikke bare se, hvad der er, du har fundet ud af? Jo, det synes jeg, vi skal. På filmen? Ja. Lad os det. Jeg kom ind i Forældrelandsforeningen, eller FBU Forældrelandsforeningen, ved at jeg selv engang for mange år siden har haft et barn anbragt. Og så fandt jeg lidt snørklede veje, FBU Forældrelandsforeningen, og meldte mig ind. Og så har jeg så været frivillig lige siden, og det var i 1992. Den opstod ved, at der var nogle forældreråd på nogle institutioner på Sjælland, som i 1969 var rigtig, rigtig utilfreds med, at der var så lang ventetid på, at man kunne få sine børn anbragt. Og så lavede de så den her FBU Forældrelandsforeningen. Det er et tilbud til forældre med anbragte børn og unge. Der er behov, fordi der er rigtig mange forældre, som oplever, at den hjælp, de kommer og beder om ved systemet, den får de ikke. Og så kommer de til os og beder os om at tage med som bisidder, eller bare snakke med det. Det at snakke med nogen, som selv har oplevet at have sit barn anbragt. Snakke om det, de følelser, man har, det store hul i maven, man har, det letter rigtig, rigtig meget. Det kan være rigtig svært at finde hjælp i det offentlige, og der er også rigtig mange, der får den hjælp og den støtte, de skal have i det offentlige. Især efter, at der er kommet en lov, der siger, at forældremyndighedsindehaver til et anbragt barn skal tilbydes en støtteperson. Men inden den kom, der var det i hvert fald rigtig svært for nogle forældre at finde den hjælp i det offentlige, som de har behov for. Vi er uvildige, vi er her, vi har ikke telefontid, vi kan lave nogle arrangementer. Det at møde andre forældre i samme situation, den fjerner i hvert fald følelsen af, at jeg er palle alene i verden. Det er i hvert fald det som de forældre, jeg har kontakt med, melder tilbage. Jamen bare det at få lov til at snakke med nogen, som selv har oplevet det, og at komme videre, det har hjulpet dem meget, og det at have nogen med, når man er til møder. Hvis jeg er med som bisidder, så har jeg jo ikke følelserne i klemme. Det har den mor eller den far, der sidder med til mødet, og hører måske ikke det hele af det, der bliver sagt, men det gør en bisidder. Og så kan man bagefter snakke om, hvad var det egentlig, der skete på det her møde. Bisidderopgaven tilbyder vi rigtig meget. Vi kan også tilbyde, at man kan komme herop i forældrefristedet og snakke med en socialrådgiver, som er her en gang om måneden. Hun er ikke ansat i nogen kommune, hun er ansat i FBU Forældrelandsforeningen, så derfor er hun også uvildig og ikke med til at bestemme, om barnet skal være anbragt eller om barnet ikke skal være anbragt. Nogle sender en mail, andre ringer, og nogle kommer bare herop.
i vores åbningstid og snakker med os. Man har også mulighed for at komme her som anonym. Vi registrerer ikke vores brugere, enten vi kan godt finde på at spørge, hvilken kommune de kommer fra. Men det må man gerne lade være med at fortælle. Husets aktiviteter er, at vi for eksempel hver anden onsdag har fællesspisning, hvor man hver især betaler for en portion mad, rimelige priser. Der er den mulighed, man kan komme og snakke med os, man kan hygge sig, spille et spil. Vi laver også nogle gange nogle aktiviteter ud af huset. Det kan være en tur ud at bowle, det kan være en tur ud at spise et eller andet sted, betalt af foreningen, hvis man er medlem. Man bliver frivillig ved at komme herned og sige goddag og hilse på os, eller ringe til os, eller sende en mail, og så får vi en snak om det, hvad det vil indebære. Det, der er vigtigst, det er, at man er rummelig og kan holde ud og snakke med alle slags mennesker. Det er frivillige, som selv har på et tidspunkt har haft et barn anbragt, men er kommet så meget videre, at man er i stand til at kan være der for andre og lytte til, hvad er det, andre har behov for. For at være frivillig er det ikke længere nødvendigt, at man skal have haft et barn anbragt, men det er en god ting, hvis man har, men det er ikke et krav længere. Det er far, det er mor, det er alle slags mennesker, der kommer herop. Det er alle kan jo komme ud for i en kortere eller længere periode at få sit barn anbragt uden for eget hjem. Og Svend A, han sagde, jamen det kunne ske for os. Og så var der ikke noget med det, og så skulle han drikke igen, og så tabte han det sidste. Altså, det var vandet. Vi havde også lige med at holde både børn og børnebørn væk fra de der vandpaller, og det var pissekoldt. Jeg synes ikke, de skulle være drivende ud. Vi havde en kontaktperson, det er faktisk vores kontaktperson, der har fundet landsforening, eller forældrelandsforening. Det er ikke os selv. Jeg fandt landsforeningen, fordi nede på kommunen, der spurgte de, om jeg havde lyst til en paragraf 54 støtteperson, og det sagde jeg ja til, og det blev så Tine, der formand hende. Var vi så med en tur i Vejle, hvor der skulle være et arrangement, og der var vi med der også for første gang. Og der hørte vi så om andre, hvordan deres situation var, så vidste vi om, så var vi da ikke alene. For så kan man godt føle sig helt alene, tror jeg. Både er det kun os, der kan finde ud af det, eller kommunen mener, at vi ikke kan finde ud af det, eller et eller andet. Og så omkring børn og sådan noget, så fandt vi så ud af, at det var vi faktisk ikke alene om. Der var flere, som havde samme problemer som os, eller noget eller det samme. Vi har været medlem i 10 år. Jeg har været medlem i 5. Jeg har også været ansat herinde i lidt over 4 år, tror jeg, som medhjælper. Det var Tine, der gav mig nogle brochurer fra FBU, og jeg læste dem, og jeg mente, at jeg også kunne hjælpe nogen til at se det positive i tingene, og andre kunne hjælpe mig over og se nogle andre aspekter af tingene, så vi kan ligesom hjælpe hinanden hernede ved og snakke med hinanden og støtte hinanden. Vi snakker om tingene og hvad der er svært, og om der er nogle andre, der har nogle erfaringer, vi kan trække på, eller om vi bare skal have hyldet ud, eller det er mange forskellige ting. Det bliver ligesom lidt familieagtigt, tror jeg. Ja, det gør det faktisk. Altså, vi er som en stor familie, altså. Man kan bare ikke undvære det. Nogle gange er det rigtig svært, og andre gange er det bare, at man kommer hjem og er blevet helt glad. Ja. Altså hvis man har haft en dårlig dag, eller tingene måske ikke lige har gået, som det skulle,
hvis der har været et eller andet, så når man kommer herned, og så ser hvor glade andre er. Så selvom man måske er lidt sur, jamen så bliver man faktisk i godt humør. Og det behøver ikke, altså, fordi det er jo ikke dem her med, der gør, at man bliver sur, men de kan jo godt mærke på en, at måske skal man ikke lige sige så meget i dag, men så alligevel, hvis der kommer en vittighed frem eller et eller andet, så kan man jo glemme at grine af den. Altså, der bliver lavet nogle ture, har der været blevet lavet, hvor man er med på dem, og der er også nogle forældrekurser, som man også har meldt sig på, altså man kan melde sig til. Og så tage med på dem, og så kommer man ind i nogle grupper, og så sidder vi og snakker om de ting, man har. Så hører man bare, hvad de andre også har. Så. Man kan også melde sig på grupper med kommunikation eller sådan noget, hvis man synes, at man har svært ved at kommunikere. Og få folk til at forstå, hvad det egentlig er, man siger og mener. Og det er altså en ret stor hjælp. Det er et godt tilbud til alle i samme situation. Ja. Og alle er jo velkommen. Vi behøver jo ikke, altså, man behøver ikke være medlem for at komme. Man kan bare komme ind ad døren. Der er åben mandag og onsdag. Jeg har været medlem siden 2009, sammen med min forlovede, Margrethe. Efterhånden, som vi blev mere trygge ved at være her, så gjorde det, at vi følte, at vi kunne slappe af, når vi var her. Vi behøvede ikke at forestille at være nogle personer, vi egentlig ikke var. Vi kunne være åbne og ærlige. Vi kunne sige, hvad vi tænkte, hvad vi mente. Det er ikke altid det er en fordel, hvis det er offentlige myndigheder. Og vigtigst af alt, så følte vi, at der blev lyttet, og vi blev forstået. Ikke folk nødvendigvis er enige med os, og sådan skal det jo heller ikke være, men bare det der er nogle ører, der kan lytte, og en skulder at græde ud ved, det er guld værd. Vi synes jo, det var en rigtig svær situation, at vi stod i, og bare det der, at der var nogle mennesker, der ikke var kommunen, i Gårdsø kommunen, men almindelige dødelige, ligesom Margrethe og jeg, at de gad at lytte til os, og de kunne forstå os. De havde været igennem det samme selv, stort set. Og når jeg siger det samme som en, at de har selv haft det barn anbragt, så de ved ikke nogen følelser, og hvilken nogle kaos det giver ind i. Det har gjort en stor forskel for mig. Jeg vil ikke udtale mig på Margrethes vegne, fordi det kan jeg ikke, og det skal jeg ikke. Men mig personligt, det har været med til at nå til en erkendelse af, jamen okay, nu er det som det er. Det kan der ikke laves om på. Og måske også nå til en erkendelse af, jamen nu har min datter været anbragt i 3,5 år. Det kunne godt være, at næste gang sagen skal op i børne- og ungeudvalget, at det var sidste gang, at den skal op. Fordi jeg har lært ikke kun at kigge på mit eget behov, men jeg har også lært at kigge på, hvad vil være godt for min datter. Vi har det rigtig sjovt, som regel, når vi er herude. Selvfølgelig er der også dage, hvor det er knap så sjovt herude. Det skal der indrømme, men som regel så hygger vi os, når vi er her. Det har jeg da også indtryk af, at de andre personer, der kommer og gør. Synes du ikke, det var rigtig spændende at høre om? Jo, jeg synes, det var en rigtig god udsendelse. Det var også meget imødekommende dernede, og meget åbne til at tale. Jeg var lidt overrasket, for det er jo på en måde lidt et tabu at tale om, men de var rigtig åbne og rigtig flinke. Ja, men det virkede de også til. Så jeg synes faktisk, at det var du slået mig helt godt fra. Tak skal du have. Ja. Men vi skal hurtigt videre nu, og det er til noget helt andet. Vi skal ud i, jeg havde sagt i nattelivet, men vi skal ud og se, hvad natteravnene de laver. Og vi har jo egentlig før besøgt natteravnene og lavet en lille indslag omkring dem. Men hvorfor gør vi så det igen, egentlig? Ja, fordi at der sidst vi lavede et indslag, det var deres allerførste dag i Odense, så der havde de ikke rigtig så mange erfaringer endnu. Nej. Så nu tager vi ned og ser, hvad der er sket siden sidst. Ja. Om de har oplevet noget spændende på gaderne. Ja, men nu har der jo også lige været konfirmand derude og sådan noget, så det kan jo godt være, at de har haft lidt travlt i den anledning der. Så jamen, skal vi ikke bare
Jo, lad os se, hvad de har lavet siden sidst. Ja, det gør vi. Det går meget godt. Det går stille og roligt. Man ser nattelivet. Altså, jeg har kun boet i Odense i 4 måneder, så det der med at rende rundt i nattelivet og lære gaderne at kende, det går rimelig godt. Men jeg har selv overvejet et overfald, hvor at jeg kunne gribe ind og sige, hey, jeg er fra Natteravn. Så det synes jeg er en forskel. Jeg synes, det er en forskel at møde de unge mennesker autoritetsmæssigt, når du har den gule jakke på, kontra når du ikke har den på. Fordi at når du har den gule jakke på, så er du sådan lidt mere, hey, det er Natteravnene, og når man ikke har den på, så går man sådan en neutral person ned igennem gågaden, ikke? Jeg var ude at gå i mandags. Det gik meget godt. Man kan tage op til overvejelse, om det er noget, vi skal i fremtiden. Det er jo nyt lige nu for Natteravnene at gå på gaden, og man ved ikke, hvor behovet er. Men de unge mennesker er jo dækket ind på 17 ledere og kanter af SSP-medarbejdere, politi og pædagoger og klubmedarbejdere. Og, så spørgsmålet er, om vi går bare for at gå, eller om vi rent faktisk er der med et forbehold. Ikke? Det er fåtalligt af historier, jeg har hørt om, som har været negative, eller hvorfor er jeg her? Og selvfølgelig nogen, der ikke helt har fanget, at vi ikke er kommunale, men er frivillige, men ellers så, hvis snart får snakket med dem, så er det positivt nok. Vi får et større netværk. Det her med at møde andre mennesker, især når man lige er flyttet til byen, så får du mulighed for at snakke med en masse andre mennesker. Ikke? Og så har du igen mulighed for at lære byen at kende på et andet tidsrum og et andet spektrum, end hvad du normalt vil gøre. Altså når du går i byen selv, så går du efter natklubberne. Når du går på Natteravn, så går du ned igennem gaden og kigger på de forskellige ting. Og når du bare går i et almindeligt hverdags, så er du meget målrettet på, hvor du vil hen af. Altså du har en plan fra A til B. Det synes jeg er meget positivt. Vi har fået et samarbejde med Grand Hotel, hvor at vi kan gå ind med vores kort her og få nogle procenter på, når vi spiser ind på deres brasserie. Det er umiddelbart den til gode her i øjeblikket. Så kan vi komme herind på Hotel Windsor og drikke noget kakao, når vi skal gå på Natteravn. Altså det der er lige nu, som jeg har hørt af via mail. Ellers er der ikke noget, jeg går ud fra, der kommer noget mere. Det håber jeg da på. Jeg har gået rimelig mange ture. Jeg har gået 15 ture indtil videre. Så jeg synes selv, jeg har... Altså man vælger jo selv, hvad man vil gøre det til socialt. Hvis du går en masse ture, så møder du en masse mennesker. Hvis ikke du går så mange ture, så møder du ikke så mange mennesker. Jeg synes, det sociale indtil videre har været rigtig positivt. Man lærer hinanden at kende, og man snakker sådan lidt... Det er lidt overfladisk, men man snakker om, hvordan går det siden sidst, eller der var også den her gang, jeg var ude at gå, eller jeg mødte ham her. Så det går rimelig positivt, men det er meget målrettet small talk, sådan internt. Ikke? Man kommer hjem med en god følelse af, at man har gjort noget godt. Og du kommer hjem med en masse fede tanker og syn, og som du tager med dig i drømmene og tænker, hey. Men det er svært at lægge sig til at sove, fordi at du er sådan helt deroppe i det høje gear. Altså, det er sgu sjovt, det her. Vi gør en forskel. Vi bakker op af nogle mennesker. Det er positivt. Mit syn på de unge, hvis man tager frakken på som Natteravn, så har det ændret sig til det positive, fordi at de er lidt mere snaksalige, fordi man står som, ikke som autoritet, men som et image som værende de her forældre, der går på gaden, og vi er her for jer og passe på.
så er det positivt. I hvert fald bolsjer. Det lyder lækkert. Det er jo fantastisk. Jeg har et par stykker. Du har en kondom? Yes. Det var rigtig gerne. Har du det? Tak skal du have. Yes. Tak. Tak for det. Tak for det. Ellers. Jamen i store træk synes jeg faktisk, det går godt. Altså, vi var meget imponeret over vores 180 frivillige, og jeg vil da sige, at vi er ved at løbe tør, så vi skal faktisk ud og have fat i flere frivillige. Vi kan simpelthen ikke nå at få dækket alle vagterne. Og det ved jeg så, fordi jeg er en af dem, der sidder og laver ravneturen. Så, men ellers så går det godt. Altså, det er nogle gode ture, og det giver mening. Men 7 stykker eller sådan noget, tror jeg, der er hoppet fra af private årsager. Ikke, og en enkelt, hvor det var, at de havde forventet noget andet. Vi er faktisk i gang med at planlægge både kurser, og så har vi fået lavet i et af vores sponsorater med Grand Hotel, der har vi fået lavet nogle gode tilbud til de frivillige. Jeg har i hvert fald oplevet 4 gange, at der har været optræk til slagsmål, og så bare det, at der står 3 gule jakker, det er, så falder det ligesom til jorden, det der med at slås. Det er gået fint med de blå mandage. Altså, man kan sige, at Odense Kommune har rigtig mange gode tiltag, så hvor meget der er brug for os fremadrettet, det kan man selvfølgelig stille spørgsmålstegn ved, men vi er blevet set, og vi er også blevet spurgt, men har uddelt balloner i stedet for kondomer. Jeg har en søn, der kommer hjem fra Katar nu her, 15,5 år gammel, og skal til at rende i byen. Og jeg vil tro, at jeg har bedre nattesøvn, når han skal til at gå i byen. Ved tanken om, at der går nogle af mine kolleger, mine gule kolleger, rundt. Jeg havde egentlig, selvom jeg bor i centrum, så havde jeg sådan en forestilling om, at det var nogle mere vildbasser, de ville slås hele tiden. Men de er meget glade og tager rigtig godt imod os. Så festlige på den gode måde. Egentlig går vi klokken 8 ude i randområderne. Det vil sige, at vi tager med en bus ud til Odense M eller Odense SØ og afdækker, om der er nogle steder, hvor der samles unge, og om de har lyst til at få en snak. Og så følger vi jo med ind med de sidste busser, og, som man kan sige, vi følger dem til dørs inden, og så afleverer dem til nogle af de andre gulejakker, der er kommet på gaden der. Så det er derfor, vi går så tidligt.
bor jeg alene og har 2 børn, der er på vej til at blive teenager, og så tænkte jeg, jamen, nogen skal jo ligesom starte op. Og ja, der var så flere, der meldte sig, end jeg havde troet. Men ja, nogen skal jo komme op af stolen, som jeg plejer at sige, og det har jeg så valgt. Jeg så en artikel i Stiftstidende, sådan en avis, der lå, jeg tror, jeg var læge i et lægehus. Og så gik jeg så med til de der opstartsmøder, og ja, så står jeg her. Selvfølgelig håber jeg jo at få nogle muligvis, altså nogle gode, kan man kalde sig noget, kammerater ud af det, og hvis jeg så kan være med til at forhindre dig på enten lave et hærværk eller slagsmål eller sådan noget, jamen, så synes jeg, at jeg har fået det, jeg kom for. Jeg har så ladet mig fortælle, at nogle gange så er der virkelig helt rav i æsken, og man er helt oppe på de høje navler, men det tror jeg ikke kommer til at ske i dag. Ja, det var Natteravnene, og nu er vi også trætte her. I hvert fald er det for i dag, og vi ses igen i næste uge, samme tid og sted. Ja, og det er på onsdag 4:30.